Okay, chat, der har vi den så. Fuldstændig tier list med tips her, ikke? Vi skal lige have den. Vi starter med den første her. Ej, de er faktisk ikke, de er ikke helt direkte forlært det. Jamen, okay. Den første, vi har her. Doritos. Vanvittig chip. Har, du ved, meget sprødhed. Gør munden fuldstændig våd. Fucking nice. Masser af smag i, masser af ost, masser af powder. A-tier 100. Taffelchips, du ved, det vil jeg nok sige, det er nok sådan det tætteste, vi kommer på en rigtig fransk kartoffel. Men så igen, der er ikke så meget smag i heller. Men jeg vil nok sige, det er en B, fordi af franske kartofler, så ligger de sådan ret højt. Så kommer der så de her grove nogen her. Og det her, det er et vildt statement. Men grove chips, de er fucking banger. Der er også mere olie i, det vil sige, de smager bedre. Men at de ligger op på en Doritos, det vil jeg ikke sige. Men de er bedre end taffel, så det var også måske mere end C. Så kommer der de her grove chips med fucking sour cream. Grove chips med sour cream, dem kan jeg godt sige, jeg gør. De er så ved Doritos. Vanvittig smag, vanvittig texture, fucking nice. Så er der dem her, jeg gør. De er fucking S-tier shit. Jalapenos chips fra Coop bag. Og man kan vist få nogle med chili og peber også, og alt muligt andet sjovt. Fucking smæk på dem der. Kæmpe chips. God med smag, god med jalapenos. Kæmpe 100. Sindssygt. Bacon snacks. Altså, jeg skal virkelig være i en træls situation, før de er gode. Altså, det er virkelig sådan en flæveste fællesnævner. Det her, det er jo, det her, det er Hjallerup Marked snacken. Altså, det her, det er de chips, du køber i en biograf. Kæmpe ringe. Kæmpe del i dig. Det er kun gået i bioen præcis. Så er der sour cream chips fra Kims. Rimelig average. Du ved, det er den normale smag, man kender. Der er måske lidt for meget surhed i. Ikke så nice, synes jeg. Den er helt klart under de grove her, det vil jeg sige. Der er en god bit til, det vil jeg sige. Der er jo smag i, men... Og så kommer der Pringles her. Pringles har aldrig rørt en kartoffel. Der er ikke... Det er lavet af fucking mel, det hele. Kæmpe C-tier på Pringles. Og deres sour cream smag er fucking ringe. Kæmpe ulækkert. Pringles skal jeg ikke bede om. Jeg fald ikke lige den der. Så er der Bugles. De er også nice nok. Har en different crunch. Det er lidt en anden slags chips. Så de får en B. Jeg vil så sige, at de har nogen, der er krydret. Og de er lidt bedre original. De er lidt kedelige. Men så har de sådan noget med sådan noget nacho cheese. De er faktisk 100 nok. De ligger op på en B'er. Så er der Doritos. Med range her, ikke? Og det er kontroversielt statement. Men det må også være en S-tier. Den skal være over et normalt Dorito. Det kan godt være, at man sidder og tænker, ost, det er lækkert. Men sådan en sour cream range der, den er altså 100. Den er over et original Doritos. Det må jeg sige. Den er faktisk underrated. Den får ikke nok opmærksomhed. Det gør den bare ikke. Og så har vi den her godt tier chip. Den var der, dengang jeg var barn. Den er der ikke mere. Men sådan en Kims snack chip. Som er ekstra sprød og som er chili på. Kæmpe succesoplevelse. Fuck ned, de ikke har dem tilbage. Altså, jeg skal gerne bede om at lave en kampagne, hvor de får dem tilbage igen. Et eller andet. Fordi de var godlike. Godlike fucking chips, man. Kæmpe succesoplevelse. Så er der Lay's barbecue chips her, ikke? Og de er faktisk sjove, fordi Lay's chips, de er så fucking åle tynde, at det stort set er bare olie, der knaser. Så i forhold til, at det er en barbecue chips, så er det nok en af de bedste barbecue chips, der er. Jeg vil langt hellere tage en pose barbecue Lay's udover, i stedet for en sour cream med Kims for eksempel. Så kæmpe, det er bare olie, der knaser. Fucking 100. Jack spiller kun chips i S-tier, der kan om ræs og røv. No. Så har vi holiday chips på taffel. Du ved, de bliver hurtigt varmle, men de smager nice. Så det er nok sådan imellem en B'er og en A'er. De bliver meget hurtigt gustende, så jeg vil smide dem på en B'er faktisk. Bugles er jo sindssygt genialt ingeniørudregning. Det er jo den sidste scoop til dip, siger det bare true. Så har vi de her Mannerheims chips her, ikke? Og jeg skider på alt chat. Sammen med de der jalapenos der, ikke? De fucking godlike discount chips. Koster en 10 per pose. Kæmpe smag i dem der. Det er med pikant og jalapenos. Fucking smag. Toppen på dem. Kæmpe. Kæmpe skud til Mannerheim. Man kan få min menu og spare sådan noget der. Så har vi snack chips for Kims. Jeg ved også en klassiker, average snack. Jeg har faktisk næsten hellere taget den med tomat frem for sour cream. Og det er bare fordi sour cream, det er sådan en, du ved, sådan en overused fucking chips. Og dem har man fået så mange af. Jeg har vel fået alt for mange af dem. Jeg var mega fed engang, det er stadig lidt. Så sour cream, den kan altså ikke komme højere op. Kun den med rustiksmag der. Så har vi de her ikke, og de er fucking sindssyge. De smager fucking godt. Men taget i betragtning af, at det er halv fedt og så halv gris. Det er lidt ulækkert. Så den ryger på en A'er, men de smager sindssygt. Så de der Mannerheim flæskesvær smager. Altså, det er de vildeste flæskesvær i verden. De bliver også hurtigt gustende, men du skal ikke have så mange af dem. Men de smager sindssygt. Glad for, at du kan lide mine tips. Hilsen indkøberen for tips og Coop. Rangers Cut Rustik Chips. Det er kraftedet, mand. Så er man altså direkte skudt ud i København. Så har vi nogle OG Sour Cream Chips. Her. Det var dem, jeg fik som barn. De skal bare herop. Altså, de er også godt tier. Grove chips. Ej, det er faktisk ned den her på havs. Den kan ikke få nær. Det kan den ikke. Den rører dernede. Sammen med den grove chips her. Når noget det er salt, så er det sådan lidt, du ved. Det kan bare ikke komme vildt op. Der er ikke noget smag i salt. Ostepops er ikke en chips chat. Det er luft med hvad der... Altså, jeg tror faktisk ikke... Jeg ved ikke, hvorfor man må kalde dem ostepops. Du må heller ikke kalde pizza topping for ost. Fordi der er ikke, det har aldrig rørt fucking ost. Jeg ved ikke, hvad for en grove chips der er af dem, der er fra Netto af. Jeg tror, de har fået nye design, mange af dem. Men de er sådan meget ens, man. Jeg synes faktisk, de har mange nice og Coop og sådan noget.
Så har vi Pringles. Kæmpe C-tier også, altså. Smagen her på den klamme smagen er lidt mere neutral her på, men konsistensen, den er fucking whack. Og så vil jeg nok smide, du ved, jeg vil godt kunne tillade mig at så smide Pringles med enten paprika eller barbecue. Den kan jeg godt smide op på en B, for den har jeg fandme spist mange ruller af. Men igen, konsistensen, den er whack. Det har aldrig rørt en kartoffel. Der er lidt mere smag end de andre to, men stadig fucking whack, ikke? Har vi dem alle sammen her. Så har vi havsalt. Igen, den kan sgu da ikke komme højere op end det der. Du kan sgu ikke... Nej, det er, jeg vil faktisk sige, den ligger måske næsten hernede. Det er faktisk potentielt set hernede. Sammen med den der. Og sammen med den der. Fordi at den der chips her, det er en kartoffel. Den her, den indeholder faktisk kartoffel. Det her... Og det gør den der også. Men du ved, den er sådan ubeskrivelig crunchy. Så crunchy skal den heller ikke være. Så jeg vil sige Taffel Original over Kims havsalt. Men til gengæld, Kims, de er også franske kartofler. Og den vil ligge herop. Der vil jeg sige, den kan godt ligge herop. Kims fransk kan godt ligge herop, men de der mærkelige, du ved, havsalt skal være så tæt på en tynd chips som muligt. Det skal være saucy chips. Havsalt, det skal ikke være de der mærkelige bølgede nogen. Pringles har aldrig rørt en kartoffel. Og du kan ikke kalde det chips, det må man næsten ikke. Altså, det burde være ulovligt. Sådan der. Jamen, Craigie, så skal du også spise det med dip. Den her tierlist her, udelukkende baseret på, at du kører den dipfri. Så det her, det skal være fucking dip-free, ikke? Doritos er længst fra at være chips. De har så en god-like smag, så det hæver niveauet fuldstændig. Sådan stadig ikke det, jeg siger. Jeg vil sige, Taffel Original, de er sgu bedre. Jeg fucking hader Pringles. Især sour cream, det begynder at være klamt. Og så Pringles-konsistensen er også bare whack. Altså, jalapenos, dem her ikke godt tier. Man køber dem ned i Fakta, eller dagligposen, eller Kvickly. Taffel Original køber man kun til juleaften. Jeg er nok så tit, jeg spiser. Altså, jeg kunne aldrig finde på, du ved. Dem her hernede kunne jeg ikke finde på at spise rent. Medmindre der ikke var noget at vælge imellem. Og den tager man til juleaften. Dem her, de vil godt kunne gå. Men det er sådan lidt, hvis jeg åd dem, så vil jeg være sådan lidt, du ved. Okay, jeg spiser usundt. But at what cost? Dem her også, det er sådan lidt Doritos. Kæmpe, kæmpe snigeren produkt. Alle dem her, jeg gør. Gode chips. Og dem her, det er sådan lidt, okay, fuck det her med, jeg laver cheat day. It's fucking worth the fucking hassle. Hvad skal jeg mere her? Hvilken smag skal være den næste til en ny Coop chips? Jeg lancerer snart en salt og vinegar. Det skal vi ikke have mere af. Hvad er der overhovedet af de der Coop chips der? Salt and vinegar er fucking lorte chips, og sådan det. Jo, prøv at se her, prøv at se. Altså, der er sindssyge koncepter her. Rangers. Koster der ikke en skid af de chips der. Kan man gå ind på dem? Nej, der kommer to forskellige her hjemmesiden. Det ved jeg ikke. Men prøv at se, man kan også få sour cream og chili. Kæmpe crossover episode. Og så kan man også få med sort peber og purløg. Okay, det lyder sindssygt arrangement, den her. Både Ostepops og Doritos har lavet mig et smil. Jack, du sidder og siger, at Ostepops ikke kan være med, fordi der kan chips med Doritos og præcis det samme. Jack siger, at weirdo sometimes. Nej, fordi hvis man seriøst mener, at Ostepops smager godt, så er det fordi, at man ikke har groet sin smagsløg nu. Ostepops er og forbliver en røv-lorte-snack. Sådan det. Kæmpe lorte-snack. Ostepops er ikke fucking chips eller snacks. Det er fandme afføring, der bliver solgt på pose med 80% luft i. Så ikke bede om at kalde det en snack. Doritos, det kan godt være, at det ikke er sådan teknisk en chips, fordi det ikke er lavet fra en fucking kartoffel. Men Doritos er krydret til ukendelighed til, at de smager sindssygt, altså. Og det er fucking mærkeligt, fordi taffelchips med dild, jeg synes, de smager fyrkeri. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, dildchips, det smager fyrkeri. Du ved, altså det er som om, du sidder og spiser nytårskrudt. Du ved, den der lugt, der er, når der er krudt, der er blevet fyret af. Kæmpe fyrkeri-vibe. Det smager græs. Jamen, det smager brændt krudt. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der smager dild sådan. Det er fucking mærkeligt. Jeg sidder bare sådan, når jeg sidder og spiser dild, så er jeg sådan, hvad fanden skyder fyrkeri af? Det er sådan fucking mærkeligt. Pringles er lavet af kartoffelmel. Kartoffelmel. Så det vil sige, at man har fuldstændig pulveriseret en kartoffel, og så lavet den om til skåret skiver. Det er også ukrudt, men jeg er kæmpe, kæmpe vanddeling. Deling af vandene. Ja, salt og peberchips, de er faktisk 100 nok. Peber er faktisk underrated i chips. Men at taffel, de har lavet salt og peberchips, de er faktisk fucking syge. Hvad man liste over noget kød? Jeg er ikke så meget en kødekspert, du ved. Altså, der er jo, altså, du kan jo have kød for smag, og så kan du have kød for smag og fitness, og så kan du have for fitness, du ved. Det er sådan lidt det spektrum, der er. Mere fedt giver også mere smag. Fuck, det lyder egentlig godt, det her. 63% kartoffel, 29% solsikkeolie. Nice. Det er sgu da helt nye. Hvad fuck er det her? Maraca harissa-krydderi. Jeg kan mærke, der kommer en legit chips-review snart. De der crunch cut der, de er også lidt whack. De der bølgechips, de er faktisk 100. De smager kylling. James enjoy os. Rødløg og vinegar. Det bedste er det billige kopnudler. Hvis du koger en suppe på noget, og du bruner benene, så... Jo, hårdt skal vi ikke lige lave nudler. De der crunch cut er de første 20%, hvor de hele resten ligger bare ikke bunden i hele små stykker. Ja, true. Du får sådan 5 store, og så er resten det bare smidt ud. Min søster var vegetar, men så glemte hun at bølgechips for kylling. Ja, bølgechips har sgu da aldrig rørt en kylling. 64% kartoffel, 29% solsikkel, 7% krydderiblanding, druesukker, tomat, løg, smagsforstærker, gærestrakt, krydderi og pastinak, kødestrakt. Estrakt, er det sådan over kødestrakt, det må være kød, ikke? 0,2% kyllingbouillon.
Det er ligesom at sige, der er rejer i en... der er rejer i... Ilium-ium.